Det jeg skal til, som sagt, det er ADCC verdensmesterskaberne. Det lyder meget fancy, men det er en lang og hård kampproces. Og en hver kan stille op i Europa. Simon fra min klub, som jeg også skal afsted med, han spurgte, om vi ikke skulle tage afsted. Han spurgte, om det ikke ville være en god idé, og det blev vi hurtigt enige om sammen med vores træner. Det ville være en super god idé. Men det fede med mig og Simon, det er, at vi har en helt forskellig stil. Så jeg går rigtig meget efter benlås for eksempel, og arbejder rigtig meget dernede fra, hvor han er mere bryderorienteret, så han kan godt lide at gå på chokes og være ovenpå og passere guard og så videre. Så på den måde, der lærer vi rigtig mange ting, end jeg er blevet bedre til at stoppe folk for at passere min guard, og han er blevet bedre til at holde sine ben væk og slikke og helt undgå de benlås der. Så på den måde lærer vi meget hinanden. Når jeg skal have børnetræning, så går jeg ind, og så booker jeg af. Jeg gør det også lige meget med, at jeg ikke har børnetræning, om det er en lørdag eller søndag, alle dage i ugen. Jeg booker af, når jeg går ind i min træningssal. Jeg starter altid med mit børnehold, tirsdag og torsdag. Når jeg er nede og hygger med dem, så sætter vi os altid ned først, eller står altid lige først, og de tømmer tankerne lige, og får styr på bekymringer, så dem smider vi ud, og så er vi klar til at træne. Så det giver mig en hel masse sindsro at tage ned og træne med mig. Fordi når jeg kommer ned, så kan jeg have en masse bekymringer, og når jeg smutter igen, så føler jeg mig klar til at tage imod nye udfordringer. Jeg har altid gerne vil grapple på konkurrenceniveau. Det har jeg også gjort lidt her i Danmark, men der har ikke været så stort udbud. Så det er rigtig fedt at komme afsted og prøve at grapple andet sted sammen med Simon. Der er folk fra hele verden, der deltager. Det jeg skal til, det er det, der hedder trials eller qualifier, som er en udtalelse til selve det originale stævne. I gamle dage var det sådan, så ADCC, det var en invitation only. Det vil sige, at man blev inviteret af ham Scheiden til at komme ned og kæmpe. Og så var de bedste kæmper i verden, der blev udtaget til det. Nu kan man så kvalificere sig i stedet for. Det er toppen af toppen, som er der, og så folk, der forsøger at lige at røre toppen af toppen en gang imellem. Jeg ved jo, at min træner Martin, han vil jo altid han vil altid godkende sådan noget, fordi han er selv et konkurrencemindet menneske og vil altid gerne have, at vi forbedrer os og søger nye udfordringer. Og hvis det kun er muligt for mig og Simon at tage afsted alene, så tror jeg også, vi vil gøre det. Fredag 29. maj flyver vi, og så når vi frem et par timer senere, og så skal vi sådan set lige lande og lige finde ud af, at Turku er på et sted, hvor det bliver holdt hen. Om det bare er nåleskove. Og så skal vi have vejet os ind, ikke officielt, men bare for at finde ud af, hvad vi ligger på vægt. Og dagen efter den 30. hvor selve turneringen bliver afholdt, der skal vi så vejes rigtigt ind, halvanden time før kampen starter. Men så skal vi så kæmpe der ved en 12-tiden, og så varer turneringen, hvor lang tid det nu varer. Og så om aftenen, så skal vi forhåbentlig ud og drikke nogle øl, og så fejre, at vi er kommet igennem den her proces, og vi har forhåbentlig klaret det godt. Hvis ikke, så fejrer vi det alligevel med nogle øl, og så rejser vi hjem dagen efter om søndagen.